Matematik aflevering 11. Først så skulle vi lave en begrebsoversigt. Som kunne bruges i vores forklaring, når vi skal inddrage opgave 106 og 126. Vi har brugt begreber som boksplot, spredning, partikelsæt, median, mindste værdi, største værdi, histogram, pindediagram, sumkurve, hyppighed, frekvens og varians. Først kigger vi på opgave 106. Da 36 unge blev spurgt om, hvor ofte de havde været i biografen det seneste år, fik man disse svar. Her kan vi så se vores observationer. Så skal vi udfylde et skema, som ses her, og svare på spørgsmålene. Hvor mange procent unge har højst været i biografen 4 gange? Tallet 72 skal forekomme i sidste søjle. Hvad betyder disse 72%? Tegn et stolpediagram, der illustrerer tal. Materialet angiver kvartilsættet og tegn et boksdiagram. Beregn observationen, sættes midlertidig varians og spredning. Først har vi tastet alle vores observationer ind her. Prøv at lade være med at køre for meget rundt i pilen, lige vidste. Så har vi lavet hyppigheden i Mabel, hvor vi har skrevet hyppigheden lige med hyppighed ops, hvor ops er vores observationssæt. Så kan vi se her hyppighed, hvor mange der har været i biografen 3 gange, hvor mange der har været i biografen 4 gange, og hvor mange der har været i biografen 6 gange osv. Her kan vi se, at der er 6 personer, der har været i biografen 3 gange på det seneste år. Så har vi lavet frekvens, og frekvens det betyder procentdelen. Så der er 16,7%, der har været i biografen 3 gange på et år, og 22,2% der har været i biografen 4 gange på et år, og så videre. Kumuleret frekvens er, når vi lægger frekvensen sammen, så vi for eksempel kan se, at 50% og derunder har været i biografen 6 gange, eller 50% har været i biografen 6 gange eller mindre på et år. Man kan også lave en frekvenstabel, som ses her, hvor vi har observationerne, hyppighed, frekvens og kumuleret frekvens samlet i et. Nedenunder er der et pindediagram, hvor man kan se, hvor meget de forskellige observationer fylder i forhold til hinanden. I pindediagrammet kan man også se middelværdien og spredningen. Vores middelværdi ifølge pindediagrammet er 6, og vores spredning er 2,2. Så kan man tage kvartiler ind, og her kan vi se, at vores kvartiler er 4, 6,5 og 8. Anden kvartil, altså vores 6,5, det er det samme som medianen, og altså det er ved 50%. Her har vi lavet et boksplot, og her kan vi se vores mindste værdi, største værdi og vores 3 kvartiler. Her kan I se, at den første kvartil går ved 4 her, anden kvartil ved 6,5 og vores sidste ved 8. Vores middelværdi, den er 6,0267. Og vores spredning er 2,19, som vi også fik op i pindediagrammet, tror jeg det var, hvor vores varians er 4,8. Varians er noget, der bruges til at udregne spredningen. Så skal vi svare på 2 spørgsmål. Hvor mange gange har unge højst været i biografen? Hvor mange unge har højst været i biografen 4 gange? Og det er så 38,9%, der har det. Tallet 72 skal forekomme i sidste søjle. Hvad betyder disse 72?
Tallet 72 ser jeg her, og det betyder, at 72,2% af de unge har højst været i biografen 7 gange på et år. Godt. Så kigger vi på næste opgave 126. Og her får vi nogle intervaller givet, hvor vi har brugt matrix til at skrive de intervaller ind. Så skal vi tegne et histogram, og derefter tilhørende sumkurve. De 20% mindste observationer ligger i intervallet 10,b, angiv b. Så skal vi beregne observationssættets middelværdi og aflæse medianen. Så har vi lavet et histogram her, og et histogram, det er sådan, at man ser fordelingen af observationer procent, altså givet. Normalt når man laver et histogram, så er der angivet procentdel. Så man kan se, hvor store observationerne er i forhold til den. Desuden er der middelværdien og spredningen angivet i histogrammet. Så har vi her en sumkurve, hvor kvartilerne også er givet. Det ses heroppe. En sumkurve, det er egentlig et koordinatsystem, hvor vi har den kumulerede frekvens. Det vil sige, at for hver interval plus procentdelen, det interval fylder oveni, så vi til sidst ender ud med 1, som også ses her. For at finde ud af, hvor meget 20%, hvor vi ved, at 20% af det gik fra intervallet 10 til, skulle vi finde ud af, vi kan selvfølgelig aflæse ud fra her, hvor den siger cirka 1,75, men vi kan også bruge fraktil i Maple og sige ud fra vores observation 20%, så får vi 11,7586 afrunden. Det vil sige, at hvor de 20% mindste observationer ligger i intervallet 10 til 11,7586. Så skal vi komme med en udvidning af variansbeviset. Det har jeg her. Vi har valgt kun at tage for observationer, for 3 observationer, så det gør det lettere. Vi ved, at de 3 fraktiler plusset giver 1, så det jo så er kumuleret frekvens. Og vores middelværdi er lige med første observation ganget med første fraktil, plus anden observation ganget med anden fraktil, plus tredje observation ganget med tredje kvartil. Og det vil så fortsætte, hvis vi havde flere observationer. Vi ved, at forskellen mellem observationer og middelværdien, den er kvadraterne, det vil så sige første observation minus middelværdien i anden. Anden observation minus middelværdien i anden, og tredje observation minus middelværdien i anden. Disse tal finder vi middelværdien af, det vil sige det vejende gennemsnit. Og det gør vi ved at gange frekvenserne med vores kvadrater på afvigelsen og plus dem med hinanden. Det kan vi så reducere, så det regnmæssigt bliver lettere. Det her oppe, det er kvadratsætninger. Så det ledes ud til dem her. Og vi har stadigvæk vores frekvenser til at stå uden for parentesen. I næste linje ganger vi frekvenserne ind i parentesen. Og plusser stadigvæk de 3 observationer med hinanden. Så tager vi alle første led her. Nu peger jeg lige. Og plusser med alle de anden led. Og minuser alle de tredje led. Så det kommer til at stå som i tredje linje. Og til sidst, så kan vi tage, middelværdien, altså my, ud af
henholdsvis den første, den anden kommer til at stå, som den gør, og den tredje del her, trækker vi 2 my ud af, da det findes i alle led. Så kan vi benytte det, vi fik at vide i første ligning. Det vil så sige, at my er lige med observationerne ganget med fraktilerne, plusset med hinanden, og at første, anden og tredje fraktil er 1. Det kan vi se her. Så vi får den her oppe, den giver 1, så den bliver ganget med my i anden, og det giver jo my i anden. Næste, den her, den giver my, smidværdien, som vi så, den her over, det giver, middelværdien, som vi så ganger med den her, så vi så begge to minus, og så plus, til sidst så plusser vi den her. Og det vil sige, at når vi reducerer det, at vi får det her, da vi fik at vide, at den her del, det var det samme som EX, og da det er i anden, så bliver det EX i anden, inde i parentesen. Og det kan vi så lave om til det her. Derfor ved vi, at variansen er det her, og spredningen må derfor være kvadratroden af variansen. I forsøget i matematik, så skulle vi finde ud af, hvilket instrument, der var bedst til at måle med, når vi skulle finde frem, når vi skulle måle vandets vægt præcist. Og hvis vi sammenligner de her forskellige med hinanden, jeg har valgt at gruppere det i 6, alle sammen, så det er lidt mere overskueligt. Men hvis vi kigger på boksblottene her, og histogrammerne, histogram og sumkurve, eller histogram, det er egentlig ikke så vigtigt i det her, vil jeg sige. Men hvis vi kigger på boksblottene, så kan vi se, at spredningen i de forskellige her, kan vi se, at det er pipetten, der er bedst, og det samme med sumkurven, er det pipetten, der er mest stejl, det vil sige, at observationerne er inden for det mindste område. Det samme ved er pipettens spredning, også mindst. Pipettens spredning, den var på 0,09, mens de andre spredninger var på henholdsvis 0,23, 0,39 og 1,17. Det vil så sige, at den på 1,17, det var så den sidste her, 50 ml bærglas, det var så den mindst præcise. Jeg mener, det er rigeligt at have 2 decimaler, da det giver et godt indblik, uden at gøre målingerne uoverskuelige at se på. Og de resultater, vi har fået nu, den kan vi bruge fremover i naturvidenskabelige fag, når vi skal måle. Så skal vi tænke på, hvilket redskab vi skal bruge, da en upræcis måling jo kan gøre vores variabelkontrol, forstyrre den, og samtidig gøre vores målinger og resultater upræcise. Hvis vi kigger her, så er det også, sumkurven for bæreglasset 50 ml, den er slet ikke så stejl som de andre, og det viser også, at den ikke er så præcis. Man kan også se ved histogrammet, at det er mere spredt, mens at histogrammet fra pipetten, den ligger meget inden for samme, der ligger størstedelen inden for samme område, eller faktisk samme måling, gruppering. Hvis vi også lige kigger på de andre histogrammer. Så hvis vi skulle komme med en afsluttende konklusion, vil det være pipetten, der måler mest nøjagtigt. Derefter vil det være 10 ml i måleglas. Du kan også se her på histogrammet. Tredje bedst vil være 50 ml i måleglas.
Og til sidst vil det være 50 ml i bærglas.